Hvor sker der, Joe? Og den her stol, den er helt væk. Den er helt væk. Har du set den der dørstop der? Sikkert Har du set den der dørstop? Ja. Eller fordi du sparker først, Joe. Nej, du gør det, mand. Du sparker først. Du sparker. Jeg skal ikke regning, Joe. Du sparker mig. Nej, du sparker, mand. Kom nu, spark den der, Joe. Det er helt sikkert. Kom, spark, Joe. Og giv det på mig, Joe. Stop! Vi burde have fået dem sidste uge, jo. Ja, vi begyndte på den for 3 uger siden og sådan noget. Hallo? Ja, okay. Vi kommer... Ja, Så sker det. vi skal op i 44. Helt seriøst. Jeg gider ikke, hvad I kan sige. I kan gøre, hvad I vil. Jeg skal sætte mig ikke derved. Altså, så vil de jo bare tude.